Hallihalløj! Og velkommen til den her video. Jeg er så sindssygt glad i dag. Men Judex, hvorfor er du dog glad i dag? Det er simpelthen fordi, at man i dag kan bruge min supporter creator kode. Men Judex, det kan man jo alle dage. Ja, I er fat i noget. Men i hvert fald skynd jer ind i itemshoppen, gå ned i højre hjørne, tryk på supporter creator og skriv Judex ind i itemshoppen. Du vil støtte rigtig, rigtig meget på kanalen. Og ja, så gør I også mig rigtig, rigtig glad. Så skynd jer ind og gør det, og lad os så hoppe i gang med videoen. Woohoo! Alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så skal vi snakke om et helt nyt outfit, som der meget snart kommer ind i Fortnite. Det er et eksklusivt skin, ligesom Galaxy skinnet, Iconic skinnet og alle de her andre skins her, som i hvert fald har været i forbindelse med en masse telefoner og alt sådan noget. Så der kommer i hvert fald et helt nyt skin, og det skal vi snakke om i dag. Men inden vi lige går i gang med det, så kommer dagens subscriber som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den her søde person, som skrev den her søde kommentar, så skal man altså bare lige skynde sig ned på den røde abonner-knap og trykke på den, og så trykke på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny. Det vil i hvert fald betyder ekstremt meget. Jeg bliver rigtig, rigtig glad, og så bliver I heller ikke glemme nogen videoer i fremtiden, så skynd jer lige ned og gør det i hvert fald. Som jeg sagde i starten af videoen, så må jeg også meget gerne skynde jer ind i itemshoppen og skrive Judex som supporter creator kode. Det vil betyde ekstremt meget. Og ja, så støtter I ligesom op omkring kanalen og omkring mig, så skynd jer lige ind og gør det. Jeg vil blive rigtig, rigtig glad, og det er jo sådan set også den eneste måde man kan få rigtig, rigtig mange wins i Fortnite. Altså hvis du ikke skriver den ind i itemshoppen, så ja, så taber du alle dine games. Så er det sagt. Den her video i dag, den bliver en lille smule kort, og det er simpelthen fordi jeg egentlig bare vil snakke om det her skin her, og jeg vil gerne gøre det kort. Altså det bliver ikke en lang teori video om alt muligt. Det bliver egentlig bare det her skin her, som vi skal snakke om i dag. Men jeg håber i hvert fald stadigvæk, at vi vil smide den her video et kæmpe like. Det vil betyde ekstremt meget. Skal vi sige, at vi kan ramme 1000 likes? Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, når videoen den ikke er sådan særlig lang. Men i hvert fald smid der gerne et like. Det vil betyde rigtig, rigtig meget. Og så lad os se, om vi kan ramme de 1000 likes. Men det her nye skin her, som jeg fortalte jer om, det er simpelthen et skin, som der hedder Wonder Outfit. Og det er i forbindelse med den nye Honor-telefon. Jeg ved ikke, om man kalder den Honor eller Honor. Det er nok Honor. Men det er i forbindelse med den nye Honor 20 og Honor 20 Pro, tror jeg, telefonerne hedder. Jeg tror, det Google, der laver dem, men jeg er ikke helt sikker på, hvad det er for en telefon. Men de har vist lavet et samarbejde med Fortnite før, hvor det var Honor Guard, og det aner jeg heller ikke, om jeg udtaler rigtigt, men det var også et mega eksklusiv skin. Det kan I by the way lige se på skærmen her. Det var simpelthen Honor Guard skinnet, og det var super nice. Jeg nåede ikke at få fat i det, og jeg aner ikke helt, hvordan man får det, men jeg har Iconic skin. Jeg kunne rigtig godt tænke mig det her skin her, men igen, man skal købe en telefon, og jeg har ikke lige nogen ven, der har den her telefon, som så kan give mig skinnet. Så det er lidt et dilemma, men altså sådan er det. Det er i hvert fald et super fedt skin, som de lavede, og de har lavet et nyt samarbejde, som er i forbindelse med deres nye telefon, og det er simpelthen et skin, som der hedder Wonder Outfit. Og I kan se det på skærmen her. Det er super, super cool. Og måden det ligesom blev fundet på, det var simpelthen ved, at de her Google, eller jeg aner ikke om det er Google. Nu ser jeg bare Google, det må jeg altså undskylde. Det kan være, at de skulle undersøge, om det var Google. Nej, oh my god, jeg er åbenbart mega dum. Det er en Huawei-telefon. Det er slet ikke Google, jeg er mega dum, sorry. Men i hvert fald så er der den her nye telefon, som meget snart lancerer. Og de har simpelthen lavet en launch livestream på, jeg tror den var en time og en, ja, halvanden time, et eller andet. Nu kravler der en edderkop på min mikrofonstang. Ej, det er altså ikke nice det her. Ja, det gik lidt vildt for sig, men altså, det må man altså gøre en gang imellem. Nå, hvor kom vi fra? De har i hvert fald lavet en launch livestream, og i hvert fald så popper det lige op på skærmen her, hvor I kan se en lille kort video af, hvad de var, de sagde til den her launch her omkring det nye skin, sådan så I får en idé om, hvordan det er, man ligesom har fundet frem til, at der kommer det her skin her. Så livestreamen, den kommer i hvert fald lige op på skærmen her. And really, I want to use this opportunity to thank our partner, Fortnite. Fortnite tailor-made the Wonder Outfit for Honor 20 series. This is exclusive for the Honor 20 series customer. Thanks. And in Honor View 20, they tailor-made the outfit for the Honor View 20. And this time, they tailor-made for the Honor 20 series. Det var i hvert fald livestreamen. De sagde, at det var i forbindelse med deres nye telefon, og de sagde, at det var et samarbejde, og ligesom de har lavet før, så vil de simpelthen lave et nyt skin. Og jeg synes, det er super cool. I hvert fald skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes om det her skin. Jeg synes, det er mega, mega nice, og jeg overvejer faktisk lidt at prøve at se, om jeg kan få min ven til at skaffe det til mig og nogen i Frozen, hvis det kan lade sig gøre. Men i hvert fald så overvejer. Jeg synes, det er super cool, og jeg kunne godt tænke mig det i hvert fald. Hvis I godt kunne tænke jer at se, hvordan det ser ud in game, så har jeg faktisk også en lille 2-minutters video af en, jeg følger på Twitter, som der har lavet den. Han har simpelthen ligesom taget den ind i sit eget Fortnite-spil, og så har han ligesom vist en masse leaked emotes og en masse forskellige ting. I hvert fald så er det en person, der hedder Hypex, og det er en person, som jeg følger på Twitter, og der vil selvfølgelig være link til hans YouTube-kanal også ned i beskrivelsen. Men ja, hans showcase-video, den kommer i hvert fald lige her.
Det var simpelthen det her skin her, hvordan det ligesom så ud in-game, så jeg lige får en forståelse af, hvordan det ser ud. Telefonen var ment til at komme ud den 21. maj, men det er efterhånden, altså det er nogle dage siden efterhånden, så den er altså ikke kommet ud endnu, og de har ligesom udskudt release-dagen, men der er ikke rigtig nogen release-dag endnu, så man ved ikke helt, hvornår den kommer ud, men lige så snart den kommer ud, og lige så snart man kan pre-order den og alt sådan noget der, så kan man ligesom få skinnet. Det er som sagt et skin i samarbejde med en telefon, så det er ligesom alle de her andre telefoner, der har været. Man får ligesom telefonen, og så kan man logge ind med telefonen og ligesom få skinnet på den måde ved at logge ind med telefonen på sin account. Men der er altså ikke nogen release dag endnu, så der er ikke rigtig nogen, der ved, hvornår det her skin her det kommer ud. Men jeg skal selvfølgelig nok sige det i en video, lige så snart man ved mere om det her skin her og den her telefon og hvornår det kommer ud. Men det var simpelthen alt for den her video. I hvert fald så håber jeg, at I har nydt den. Hvis I har, så må I meget gerne smide et kæmpe like på den her video. Det vil betyde ekstremt meget. Skynd jer også ned og subscribe på kanalen, hvis I er nye. Og så skynd jer da lige ind i itemshop og skriv Judex for at støtte mig 100%. Det vil betyde ekstremt meget. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses igen i min næste video eller på den næste livestream. Hej hej!